Hello, my name is Matilda Skriver, and I'm going to read a short story for you in Danish, written by Hans Christian Andersen, and it's called The Little Match Girl. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo rigtig nok haft tøfler på, da hun kom hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe? Det var meget store tøfler. Hendes mor havde sidst brugt dem. Så store var de, og dem tabte den lille, da hun skyndte sig over gaden. De 2 vogne for så grueligt stærkt forbi. Den ene tøffel var ikke at finde, og den anden løb en dreng med. Han sagde, at den kunne han bruge til vugge, når han selv fik børn. Der gik nu en lille pige på de nøgne små fødder, der var røde og blå af kulde. I et gammelt forklæde holdt hun en mængde svovlstikker, og et bund gik hun med i hånden. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skilling. Sulten og forfrossen gik hun og så forkudet ud, den lille stak. Snefnuggene faldt i hendes lange gule hår, der krøllede så smukt om nakken. Men den dag tænkte hun rigtig nok ikke på. Ud fra alle vinduer skinnede lysene, og så lugtede der i gaden så dejligt at gåsesteg. Det var i nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Hen i en krog mellem 2 huse. Det ene gik lidt mere frem i gaden end det andet. Der satte hun sig og kryb sammen. De små ben havde hun trukket op under sig, men hun frøs endnu mere, og hjem turde hun ikke gå. Hun havde jo ingen svovlstikker solgt. Ikke fået en eneste skilling. Hendes fader blev stående, og koldt var der også hjemme. De havde kun lige taget over dem, og der pep vinden, skønt der var stoppet strå kludet ind i de største sprækker. Hendes små hænder var næsten døde af kulde. Ak, en lille svovlstik kunne gøre godt. Turde hun bare trække en ud af bundet, stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en ud. Rich, hvor spruttede den, og brændte den. Det var en varm, klar lue, ligesom et lille lys, da hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Den lille pige syntes, hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtrummer. Ilden brændte så velsignet, varmede så godt. Nej, hvad var det? Det lille strakte allerede fødderne ud, for også at varme disse. Der slukkede flammen. Kakkelovnen forsvandt. Hun sad med en lille stump af den udbrændte svovlstik i hånden. En ny blev strøget. Den brændte. Den lyste, og hvor skinnet faldt på den, blev den gennemsigtig som et flor. Hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende hvid dug med fin porcelæn og dejligt dampede den stegte gås fyldt med svisker og æbler. Hvad der var endnu praktigere, gåsen sprang på fadet, brændede hen af gulvet med gaffel og kniv i ryggen. Lige hen til den fattige pige kom den. Der stukkede svovlstikken, og der var kun den tykke kolde mur at se. Hun tændte en ny, og hun under det dejlige silketræ. Det var endnu større og mere pyntet, end det hun gennem glasdøren havde set hos en rig købmand nu sidste jul. 1000 lys brændte på de grønne grene og brode billeder, som de der pynter butiksvinduerne. Så ned til hende. Den lille strakte begge hænder i vejret, der slukkede svovlstikken. De mange julelys gik højere og højere. Hun så de nu var klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang ildstrik på himlen. Nu dør der en, sagde den lille. For gamle mormor, som var den eneste, der havde været god mod hende, men nu var død, havde sagt. Når en stjerne falder, går der en sjæl op til Gud. Strøg igen mod muren et svovlstik, der lyser rundt om, og i glansen til den gamle mormor, så klar så skinnende, så mild og velsignet. Mormor, råbte den lille. Tag mig med. Jeg ved, du er borte, når svovlstikken går ud. Borte ligesom den varme kakkelovn, den dejlige gåsesteg og det store velsignede træ. Hun strøg i hast den hele rest svovlstikker, der var i bundet. Hun ville ret holde på mormor. Svovlstikken lyste med sådan en glans, så det var klart en ved den lyse dag. Mormor havde aldrig før været så smuk, så stor. Hun løftede den lille pige op i sin arm. De fløj i glans og glæde så højt, og der var ingen kulde, ingen hunger, ingen angst. De var hos Gud. Men i krogen ved huset sad en kolde morgenstund den lille pige med røde kinder, med smil om munden, død, frosset ihjel, den sidste aften i det gamle år. Nytårsmorgen gik op over det lille lig, sad med svovlstikkerne, hvoraf knippe var næsten brændt. Hun har villet varme sig, sagde man. Ingen vidste, hvad smukt hun havde set, i hvilken glans hun med gamle mormor var gået ind til nytårsglæde.